Altså, nu lyder det sådan, at der er lige kommet en ny opdatering til GTA, så den må jeg hellere tjekke ud. Og det er lidt lort, det er pisse lort, for jeg har været i Sverige, og så... Ja, den kom ud, mens jeg var i Sverige. Så det er lidt noget lort, og jeg har 4 millioner næsten, og dem tænker jeg, skal bruge, og så skal jeg gemme nogen på den nye lastbil, der kommer til at hedde Terabyte. Så, men altså, bare kom ind i GTA. Nu kan jeg simpelthen se, at vi kom ind i GTA, og jeg spawner, så jeg tænker bare det første, vi skal. Okay, tak, læk, herligt, interside, og vi skal have en natklub, og vi skal lige til at tænke os om. Altså hernede har jeg alle mine CEO businesses, hernede, og jeg ved den dyreste til den her, og så her har jeg mit office. I det her område, det ligger der, der, der. Den her, altså de her, de er også meget fede, de ligger også meget godt. Sådan som den der, den ligger, de skal ikke til at have den der noget, tænker jeg ikke. Den der, den er... Jeg tror, jeg tager den her. Altså, det her pis. Fuck det, det kan bare gå væk. Så. Det eneste, jeg måske tænker på, det er at lige gøre sådan der. Men det kan vi altid gøre. Bum, bum, bum. Nu kigger vi lige. Er der noget her, vi godt... Nej. Fuck, jeg ved det. Den der, tænker jeg. Jeg skulle også lidt skuffe for, at man ikke selv kan bestemme. Så vi er nu ude i 1,5 million for den her. Så den er købt. Har vi stadig to. Jeg har hørt, at det bedste er at gå ind ad bagindgangen. Og så får vi lige lavet de der missioner, og så tænker jeg, at vi måske lige får gjort sådan, så vi får solgt 5 gange, fordi der kommer business battles. Så jeg kan se, at der er allerede en business battle i gang. Så lad os tage det op. Eller hvad? Det kan jeg måske ikke, eller hvad? Nej, det kan jeg nok ikke. Jeg skal nok have startet den op. Godt. Så går vi ind, og jeg tænker bare, at jeg skipper cutscenen for jer. Selvfølgelig en cutscene. Men lige efter den anden, så bliver vi vist rundt. Åh, jeg bliver træt. Hvor er jo åbner lige fucking vinduet, altså. Det her... Puh, ja. Finally. Det kom på tiden. Så. Og vi har stadig 2 millioner, så. Så ja. Nu skal jeg jo lave den her først. Og nu har jeg set, når jeg skal ud og samle 3 personer op, og det tænker jeg, vi springer hen til de personer, sådan, så vi bare lige bum bum bum. Sådan bum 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 hopper over. Yes. Godt. Jeg tænker, vi ses han ved den første person. Du hører op. Og lille fun fact, der står Prince på. Jamen, hvor filo der er den person han. Over der. Hernede. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Ja. Og det her, det, hvis I ikke ved det, så det er Liberty City musikken. Og ja, Tony, Gay Tony. Og det her, det kommer fra Liberty City, altså GTA 4. Skrør man. Og vi springer bare hen til den næste. Sådan. Så er vi her igen. Og det her, det er vist Connie, hvis det ikke skal være døgn. Om der. Vent, vi skal lige se. Jeg mener, hvis det er Connie, det her. Det sidste hernede. Åh, ja, det siger han lige wow! Nå. Vi ses han ved den, der var hjemme. Og hvis jeg ikke husker helt for satan, fordi jeg lige skulle trykke på start her. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Så kommer der en cutscene, som jeg også gerne vil spare jer for, fordi et... Altså... Hvis ikke I selv har set den, så synes jeg selv, I skal sidde og bruge 20 minutter, eller fanden... Hvor mange minutter man nu er der med at bruge. Okay, ingen cutscene. Åh, dejligt. For satan, så går vi bare i gang med det næste setup, og så bagefter skal vi hente Solomon.
Er det her DJ-stedet? Er det sådan... Er det sådan... Hvor er min computer? Min computer... jeg sidder og spiller på den, men... Indspiller, yes. Den er her. Hvad bruger man den her til? Den kan man ikke bruge til noget. Selvfølgelig! Nice works, der putter en computer ind, som man ikke kan bruge til noget. Det er sådan, I altid gør, ikke? Nej. Jo. Set up equipment. Yes. Den har skal ud og hente en party-party-bus. Party! Way! Eller noget den stil. Go to the festival. Altså, vi er sgu bare lidt fræge. Så er vi lige sådan... Luksushelikopter. Nå, jeg tænker bare, at vi ses her i festivalen. Så er vi herhenne, og hvis jeg ikke husker helt forkert, så er det den der bus for traileren. Yes. Riotas, tror jeg det er, er det ikke? Men det er sgu da Riotas. Hold kæft, den er høj. Der er noget party her, mand. Seriously? De er jo lige for kæmpe. Vi tager DJ'en med os. Okay, det er jeg ikke så sikker på, at vi gør længere. Hvad fanden gør man? Kan man godt komme under... Man kan sgu ikke komme under broen med det her. Hvad sker der så? Kan vi så ikke komme under, eller hvad? Stopper den så bare op? Vi må lige prøve, inden vi er det, vi kører der. Så, nu ved jeg godt, at den koster 1,8 millioner. Og den kommer ikke til at købe. Det er kun lidt noget lort. Farvel. Nå, nå. Hvad med den næste? Er den ikke lidt lavere? Det ved jeg ikke. Og den kan lige præcis komme ud. Nå, nå. Jamen, jeg skipper hele vejen hen. Så er vi her sgu igen. Og det er kun lige nogle højtaler, der er faldet af. Og vi skal om bagved. Herligt. Og vi kan jo selvfølgelig ikke komme igennem der. Det er måske et meget godt sted, jeg købte det. Vi piller bare alt ned deroppe i luften. Yes. Så kommer der en cutscene. Det er ret så sikker på den her gang. Og cutscene her. Selvom jeg har en maske på, så kan jeg lige godt drikke. Åh, det lyder som en englænder ham der. Åh, Discord. Fuck. Okay, nu skal vi lige... Nu skal vi søges. Nu venter vi lige. Hvor er... Should we go back her? Yes. Så. Makes sense. Skal vi lige se? Spiller vi... Nej, vi drak det simpelthen bare igennem masken. Godt arbejde, Rockstar. Godt arbejde. Rigtig godt arbejde. Se den der. Det er som om, at det er dem, der har lavet det. Det er dem der, der har lavet den her opdatering. Jeg er ret så sikker på. Nå, så skal vi collect Solomon. Boom. Er det ham der englænder? Åh nej, jeg kan ikke holde ud og høre på ham. Let's get out of there, right. Ja, det er en englænder. Nå, jeg kører derud. Sille, hvad sker der for, man skal op? Normalt så siger GPS'en jo, at man skal køre ovenpå, så man skal egentlig skal være nede under, fordi at GPS'en ikke helt kan finde ud af det. Dens arbejde, den skal lave. Men nu tilter jeg bare en lille smule, bliver kun en lille bitte smule salt. Kun en lille smule. Så skal vi kigge den vej. Bombs. Yes. Og der så vi sat waypoint.
Hvad laver piloten? Han var blevet helt beruset. Shit, mand. Holy shit. Ja. Vi har sat waypoint. Jeg tænker bare, at vi cutter der. Oh! Nå. Vi er snart der. Men flyet er vi ved stukken af fra, fordi vi bare kørte direkte. Og jeg er blevet skør i hovedet af at høre på ham der, den dumme englænder. Ja, ja. Just a little bit. Just a little bit. Hold kæft, jeg er meget bedre lige den amerikanske accent. Nå, nu kører vi ud der, hvor vi ved, han lander, fordi at... Åh, der kommer han. Og jeg... Kan vi vide, hvad der sker, hvis man holder her? Det er her, han skal lande. Jeg kunne helt bare sjovt at skyde en explosive på ham, for jeg tror, han er... Han er armoret lidt, så... Kommer han. Nu kommer han. Nu kommer han. Nu kommer han. Land for helvede. Holy shit. Det der, det... Ja, det bliver lige oven på mig. Hvad sagde jeg? Nej, det bliver ikke lige oven på mig. Get on it. Jeg ved, om folk egentlig kan dræbe dig, når du har sådan en free mode cutscene, hvor du ikke er inde i et hus, men du bare holder. Ja, vi cutter til vi hjemme. Åh, vi er da sgu snart, og jeg kan høre min lillebror. Wow. Glitcher den lige ud. Okay. Ja, det må jeg sgu meget undskylde, hvis I kan høre. Wow, ham. Man kan lige se min kanin dernede. Yes. Det kan man. Åh, oh, fuck den her cutscene, den får ikke lov til at se. Hvorfor skulle han så... Hvorfor skulle så han Solomon? Wow. Er det det lys, jeg købte? Det føler jeg ikke, det var. Fordi så skulle jeg i hvert fald ikke købe bedre lys og spille 300.000 på det. Fordi det der, det der, ej, det er standard, det er okay. Jeg er glad for, at jeg har købt mere. Oh, det er nogle fede sko, han har. Fuck det. Ja, sådan der. Ej, please ikke sige, at jeg står danser. Ej. Dump. Okay, E to rotate. Drop. Hvad den... Tapped. Hvad står der? Hey! Fuck, det er noget lort, der. Jeg vidste bare, at Rockstar, de ville have det. Nå. Okay, jeg kommer igennem. Hallo? Så. Jeg vil gerne... Hvad? Er jeg den eneste, der kører musikken? Bum, bum, bum.
kan man ikke løbe i det her pis? Hvor kommer jeg videre? Hvor kommer jeg videre? Og folk blokker mig. Ej, min næse klør. Lige der. Ej, ikke shift tab. Lige her. Lige her klør den. Det var vigtig info. Oha. Er der ikke en... Way! Så kan man kigge dernede. På vent. Hvad er det her henne? Der holder min oppressor. Hmm. That's pretty cool. Hvad er der her? Er der en elevator? Kan vi ikke lige prøve at kigge, hvad der er på den her computer? Så der vist lige noget og kigger lige, hvad man kan lave på den. Lad os se. Promote Club, Recent DJ. Nå. Så ja, gør lige sådan her. Vi gør lige... Hvad koster den her? Okay, sådan der. Dem her skal man ikke lave, og den der skal man ikke lave. Han skal lave det der, ham der skal lave det der. Og den her. Og det her cargo ship, men det er vist hangar. Sporting. Fuck, jeg kan ikke huske det. Nå, silk goods, vi har ikke noget. Upgrades. Altså, vi kunne egentlig godt købe den der. Nej, den der, men... Fuck det! Har vi brug for upgrades? Gud, har vi røv. Det er det. Så det vigtigste, det er våben. Og det her. Og der skal vi have den her. Fordi det er den, der giver mest skade. Og så skal vi have... Så skal vi have armor plating. Og nu skal vi lige prøve at kigge. Hvad for en ser fedest ud? Altså, nu ved jeg så, at den der plov ikke gør en skid. Men nu ved jeg også, at det gør på selvmissionen, at få mere armor. Let's just take that. Grøn satans der. Okay, kan vi få andre vinkler? Nej, ingen andre vinkler. Jeg tror faktisk... Helt tak. Vi køber den her, tænker jeg. So we're gonna make this we spray and then we're gonna make mud and what is looking great. We're looking for the most great thing. This look pretty great, but I also like these dark colors, so I think I take just gray. Prøv at kigge. Jeg tænker også bare, vi tager grå. Godt. Ikke noget crew emblem. Livery har vi. Bum, bum, bum. Kører lige helt vejen op. Og juni gider ikke gøre noget. Vi kigger lige, hvor mange penge har vi. Fordi så, der er ikke noget, der hedder armor. Jamen, så tænker jeg, at den her er good to go. Skal vi have prox mines? Nej. Så, jo, vi toner lige ruderne. Og vi har stadig en million. Mange penge. Masser af penge. Masser af penge. Penge er ikke vores problem. Åbenbart. Skal vi prøve at gå ud? Okay. En ting jeg ikke så godt kan lide, det er at man kommer til at dreje bilen, hvis man kommer til at venstreklikke. Skal lige se, hvor god skade den giver. Giver okay.
Den her kan vist skyde, dræbe spillere i et skud. Kan lige prøve at få politiet efter os, og så prøve at kigge os. Prøve at kigge, hvordan den klarer sig mod dem. Bare lige. Nå, no, Sonja. Bare der pluk, bare. Okay, skal vi prøve den mod en helikopter? Hvis vi lige kan kigge det op. Om vi rammer den. Ja, ikke sådan der. Den er rimelig effektiv. Vi prøver lige at kigge, om det var, vi kunne sende noget. Så vi løber lige op til computeren. Til videre ser det ud til at være rigtig fedt der. Nå nej. Kan man spawn her? Spawn location nightclub. Nice! Entry cost. Choose your nightclub access everyone. DJ booth. Private club. Nej. Mm-mm. Dress code. Nej. Det ser ud til at være fint. Så vi spawner, og så tænker jeg bare,